Vores tredje underspørgsmål lyder, hvilket foretagende kan være med til at forhindre den negative udvikling af klimaforandringerne. Hovedsageligt vil olieboringer have fatale konsekvenser i forhold til den negative udvikling af klimaforandringerne. Olieboringer vil i allerbedste fald medføre, at kemikalier vil blive udledt i havet, og at de seismiske undersøgelser vil forstyrre havets dyreliv. I værste fald vil der derimod være et olieudslip, der vil resultere i kæmpe katastrofer for Arktis. I det de kolde temperaturer og de utilgængelige områder, der findes på Arktis, vil gøre en oprydning af udslippet fuldstændig umuligt. Organisationer som Greenpeace har en klar holdning til, at vi som lande skal stå sammen om at passe på Arktis. Greenpeace ser kampen for at beskytte Arktis som et af nutidens helt afgørende kampe. Greenpeace pointerer, at Arktis' skæbne ikke bør ligge i hænderne på griske olieselskaber, der udelukkende tænker på pengene, der kan drives ud af Arktis, men i stedet på de folk, der bor der, og resten af det verdenssamfund, der vil hjælpe med at beskytte Arktis. Altså kan vi som land og samfund være med til at standse eller mindske udvikling af klimaforandringer og herved passe på Arktis og dets dyreliv.